jeg har jo bare troet, at jeg sådan kunne danse. Så det men det fjerde hold, som er lukket, fik lov til at trække. To hold ligger sikre, når vi er til det her lever fra den venstre kant, der er trængt ind af en skal vi klomme det hus til gangen? Nej, det kommer ikke deroppe. Jeg er i pressens fokus hele tiden, konstant. Jamen, det er jo en vigtig kamp for os i dag. De seks øverste i rækken, de mødes i dag. Så det, der tror, der bliver afgørende, det er, om alle vores spillere på én gang hvad skal man sige, leverer varen. Jeg tror ikke på det gode spil og så videre. Banen er ellers rigtig god. Men det er engagement, det er vilje, det er det, der skal give de tre point i dag, ligesom i resten af sæsonen. Så vi kender Ringsted, vi ved, det er et godt hold, de er organiseret godt. De vil formentlig vente lidt på, at vi laver nogle fejl. Det har vi snakket om, og det vil vi undgå. Så vi ser frem til en meget, meget spændende kamp i dag. Og det er mere end tre point, der står på spil i dag, hvis vi skal gøre os forhåbninger og bare tro på en oprykning. Som vi jo så ikke selv kan afgøre, men vi må klare det selv først. Jamen målet er faktisk ikke så godt igen, fordi det er skævt, men altså bortset fra det er jo godt, det er der, hvor vi høvler alle vores skud ind i dag. Okay, hvad hedder det mål der? Bundes? Bundesliga-mål. Okay. Så det er international klasse. Ja, det vil vi gerne have på Værløse Stadion. Jo, okay. Hvis I har råd, den fattige kommune. Det er valgår i år. Har du et godt ord, du kan sige til vores politikere? Gør noget ved sporten i Værløs. Yes, og i frivillige ledere især. Helt klart, helt klart. Ved du godt, det er FN's frivillighedsår i år? Jo, men hvorfor skal det gå ud over os? Det er ikke bare det frivillige år. Det er den 15. september, vi er i Ringsted. Husk. Herovre i... Ja, jeg sætter bare ud i plads, hvis vi lige kommer ud igen. Lars Kange! To hurtige boringer. Så er vi på Ringsted Stadion, hvor vi kigger på stadionuret, og også samtidig ser jeg nogle reklamer. Og det skulle undre mig meget, om det er reklamer, der skal tages ned efter brugen. På den anden side, det er jo ikke helt lokale reklamer. Og dog. Så sådan ser et rigtigt stadion ud. Flot. Hvad laver du? Han står herude et eller andet sted. Godt. Hvor står der henne? Ham i den gule dragt? Ham i den hvide? Nej, han er gul. Gul og kasket. Vi byder velkommen til den kamp i Kælderserien. Velkommen til vores gæster fra Værløse, og velkommen til publikum. Vi håber på en fair og velspillet kamp, og Værløse stiller op med følgende hold. Nummer 1, Henrik Lund. Nummer 2, Martin Skov. Nummer 3, Simon Theisen Myhre. Nummer 4, Lars Nielsen. Nummer 5, Thomas Kirstein. Nummer 6, Kent Berlesen. Nummer 7, Magnus Christensen. Nummer 8, Thomas Frost. Nummer 9, Jørgen Kær. Nummer 10, Benjamin Aet. Nummer 11, Brian Jensen. Nummer 12, Thomas Lenner. Nummer 13, Carsten Kristoffersen. Og endelig nummer 14, Robin Lundsgaard. Så har vi rigtig 12 opstilling den her i dag følgende. Nummer 1, Morten Artsen. Nummer 2, Mads Jensen. Nummer 3, Rasmus Larsen. Nummer 4, Lars Andersen. Nummer 5, Nicke Sørensen. Nummer 7, Daniel Larsen. Nummer 8, Frank Mikkelsen. Nummer 9, Bo Langtoft. Nummer 10, Michael René Pedersen. Nummer 11, Jesper Holm. Nummer 12, Kenneth Jensen. Nummer 13, Jakob Kaiser. Nummer 14, Kenneth Sørensen. Og nummer 6, Grejers Hansen. Kampens dommer i dag er Bent Halvstand Pedersen, linjevogter Henrik D. Nordqvist og Johnny Hansen.
og ugens kampbold er skænket af Harbo Bryggerierne, der samtidig er Rensens hovedsponsor. Vi gør opmærksom på, at Harbos produkter kan købes i stedet uden kiosken lige nu, og de er dejligt kolde, så vi venter at støtte vores sponsor. Næste hjemmekamp er her på lørdag den 29. september kl. 15.30, hun møder Greve. Vi ønsker god fornøjelse. Er der nogen, der stillehælder fra amerikaner? Nej, du trækker vejret ind imellem, ikke også? Hvad siger du? Du trækker vejret ind imellem. Nej. Det er ikke nødvendigt. Det er noget værre. Jeg har ikke ham flimmet der. Det er fænder på mig. Hvad er der for du? Det er ren og skær. Hvad hedder sådan noget? Det er tropisk, det her. Men der er der en formidabel tavshed eller stilhed. Ja, på nuværende tidspunkt sidste lørdag, der stod det ikke noget til Ringsted. Skal du da ikke høre derinde i Værnø? Hvorfor kommer du dem med derinde? De der er interesseret. Så hold op. De der er interesseret i at vide, hvor farlige vi er. Ja, men det ved vi. Ja, det vi ved, I er farlige. I spiller også i vores klubdrag. Og vi scorer nu, så går der bare ikke med nu. Det gør jeg da ikke. Det skal I passe på med, hvis I kommer foran. Det gjorde vi sidste gang, vi kom foran. Se lige, hvem der scorer. Se lige, hvem der scorer. Jeg kan ikke lige rykke mig herfra. Det er også sejt. Åh, der er jo opdommer. Ej. Ej, kom ikke bare med jeres kommentarer. Dem kan vi skære fra, hvis det skal være. Ej, altså, han er med til at få flere måneder og kommer han ind. Men han kommer kun ind i, hvis det bliver nødvendigt. Hvis det er mange af. Ja, det kan godt være. Tror jeg. De andre har de luft til at råbe sig. Det er jo ikke noget med den kamp her at gøre. Det skal bare vinde resten af kampen, så er vi hjemme. Så godt så. Den anden kamp. Altså i foråret? I foråret, ja. Ja, fordi der var de måske til at tale med også. Det var de. De er rørlige også. Ja, de er slemme. Men de er til at tale med. Det skal de være. De har en 3-4 landsholdsspillere. De har noget fra, hvor fanden var de var fra? Hvidovre. 4 spillere fra Hvidovre har. Ja, Hvidovre har 4 Hvidovre spillere. Det er vores angrebslæs nummer 11. Det skal vi passe på med. Han har et hurtigt antræt, ja. Hvis han er i humør, en træk for... Vi har brugt 32 spillere i år. Vi har fået 6 nye spillere i sommerferien. Og de har lidt svært ved at finde sammen. Ja, for helvede, mand. Hvorfor så du efter det? Det gør sådan, at folk skulle se målet, ikke? Kenny Jensen. Men du kan få dig se her, Henning. Vi håber, at det kom på bånden. Du kan tro, at det kom med, ja. Det håber vi da. Altså, jeg er upartisk på det andet. Så er der spurgt på en til tag, du er en gang af det indhold, der kommer for. Sådan, så kommer det. Ej, nu kan jeg, så går det galt. Så er det sgu lige godt. Målmanden står godt nok langt ud af målet, hva'? Det er farligt. Det er meget godt, at vi kommer foran, at de dør. Det ryster lidt mere sammen med flere mængder med. Ej, altså. Så skulle der være til her lørdag, for vi sætter, vi fører med 4-1, og det bliver vist to ud. Målmanden bliver taget ud, ikke? Fordi han bliver skadet, ikke? Fører med 4-1, vi bliver 11 mod 9, så giver vi dem 2 strafspark. Ej, det var bare den der kamp der mod Brøndby, det var så bare. Det var godt nok det der. Meget lang tid. Nej, det er svært at trække folk. Men Nej, det er mig. Lasse, han er kommet ud nu. Kan du se, hvad nummer jeg ringer fra?
Det kan jeg lægge på, ikke? Ja, jo, jeg skal lige bruge noget her til. Ej, nej, jeg skal ikke have det. Der står nummeret på den telefon, jeg ringer i her. Står om bag i, eller så hedder Ring til staten. Ej, hvor er om bagved. Så kører vi. Kan du finde det? Ja, den er god nok. Du kommer bare med knaller her. Ej, så kommer han fandme ikke. Jo, han får fat i. Jeg tror, at Ring til staten kom to år. Ikke tilbage. En år. Ja, det er udmærket. Nu skal jeg bare have den ind over. Ja, du skal videre op. Er der ikke noget, der hedder Stadia? Hvad? Så ring hjem til mig. Jeg har en nummer. Hvad hedder... Hvad sagde du, det er omkring salen? Hvad står der der? Nå ja, ja, okay. Jeg ringer til mig, der er en. Okay. Nå, det står der ikke åbenbart så. Ja, nå, det skal det ikke være. Okay, jeg finder noget andet. Men lad os, han kommer med mig hjem, så ikke? Ja. Okay. Vi ses, ja. Hej. Ja, men det er det. Ja, det er dernede. Det er en god kaffe. Så skal den holde. Ja, det er rigtig godt sukker det der. Og så knatter du. Ja, er hurtigt kendt, ja. Jamen, det er kendt. Den er god nok. Ej, så laver han det nummer der. Det er jo meget dårligt det der. Ja. Du følger med, sådan når der er optræk til et eller andet. Så du filmer ikke nu, gør du? Jeg filmer nu. Okay. Altså, i samme øjeblik, bolden kommer i spil. Så er det godt. Det er fordi, jeg har en timesbånd. Ja. Og så laver jeg også noget forgrund og noget baggrund bagefter. Ja. Og sådan noget den stil. Blandt noget. Men du står... Du stopper, så hver gang der er indkastet, så trykker du ind. Ja, så det er simpelthen for at spare meter på båndet. Mm. Det passer meget godt med 60 minutter ud af 90. Der er meget ineffektive ting. Ja, ligesom. Det er der ingen tvivl om. Far? Skal vi ikke få båndet af kaffe, fordi så fik vi nu alligevel gerne båndet af kaffe. Jeg sov sådan, men jeg kan lige til at... Var du troet hende? Nej. Og en Sofie kan ikke lige svømme spølger. Så på et tidspunkt, så spørger Græsted træneren, du kan ikke få et bånd fra Mørkov-kampen. Han var faktisk nede at se den. Næstens vedvarende. Og det fik han. Og så gik han hjem og så båndet. Det er rigtig svårt at slippe. Jeg har ikke den bælplan med herude. Hvor er det at se den? Det skal vi have halvårs resultat. Giv den nu. Så, nu scorer vi igen. Nu skal du altså være. Ja, den er god nok. Det er godt nok også.